Godt lige ved siden af os, der er en af de der steder, der, hvor man kan finde børn. Det lyder bare som om sådan et sted, man handler. Og jeg kan bare lige finde et barn hen, jeg kan handle. What the fuck? Hvad så? Det kan du bare gøre, skat, hvis du vil. Det er helt i orden. Du ringer bare til hende, skat. Du kan også snakke med hende, hvis det. Du behøver heller ikke at lukke døren, hvis det er. Det gør ikke noget, hun kan høre mig i baggrunden, jo. Det gør heller ikke noget, du sidder og snakker i baggrunden. Der er ikke nogen af os, der lytter alligevel. Nej, selvfølgelig lytter vi, hvis du siger noget til mig, men det var ikke... På den måde, ja, wow. Fuck, jeg lyder bare som et røvhul lige nu. Snak du bare med din veninde, jeg kan ikke komme til noget der hul lige nu. Det kan du godt høre. De andre sidder også og griner af mig helt vildt meget lige nu. Der satte du dig selv ud for det. Satan.